den efterfølgende debat har vi Knarkklubben besluttet at skulle fokusere på 7 emner, som nogen, der er til stede her, vil kunne genkende. Det er Sejlunionens overordnede rolle, det er ungdomsarbejde, kapsalæs, redaktursalæs, elite- og talentarbejde, økonomi og organisationsstruktur i fremtiden. Lad os kaste os ud med det første, som er altså Sejlunionens overordnede rolle i relation til dansk sejlsport. Og jeg vil gerne starte med at stille 3 spørgsmål, der er, hvor de 2 af dem er kommet fra bloggen på bogmagasinet. Det første, det er et specifikt spørgsmål til Hans Nathorp, og det lyder som følger. Din modkandidat ser det som en meget svær opgave at samle elite og bredde under 1 million. Kan du give et bud på, hvordan man forener elite og bredde arbejdere? Og Folk Gadsgaard har også et spørgsmål til Hans Wengberg. I din præsentationsvideo nævner du, at det er en meget svær opgave, som skal løses, hvis vi fortsat skal have én samlet union, som skal favne både eliten og den mere tur- og bredde-orienterede. Kan du give et bud på, hvad der skal gøres for at løse opgaverne? Og det vil jeg, så vil jeg gerne tilføje et spørgsmål til dig, Hans Nathorp. Det er, at du siger i din video, at Dansk Sejlunion skal hjælpe naboklubber med at samarbejde. Hvad tænker du på her? Lægger du op til, at klubberne skal slås sammen, så vi får større enheder, som for eksempel her i Øresund kunne tage konkurrencen op med Kodyn? Her vil jeg gerne bede dig, Hans Nathorp, om at starte med at svare. Ja, jeg vil lige tykke lidt på den der med, om vi skal tage konkurrencen op med KDY. Jeg har lidt svært ved at se, at vi skal konkurrere om at fremme sejlsport herhjemme. Jeg ser Sejlunionens rolle som den samlede faktor på den måde, at Sejlunionen er en idrætsorganisation. Så længe vi holder fast på det, så vil vi få en synergi mellem alle de forskellige områder, vi beskæftiger os med, som giver skin op både op og ned for, hvad vi har fælles interesse, vi skal have politisk opbakning og bevågenhed til at varetage. Eliten er den platform, som profilerer sejlsporten. Bredden er den tyngde, som gør, at vi har noget at sætte eliten på. Ungdomsarbejdet er der, hvor vi rekrutterer. De hænger sammen. Og jeg synes, at en vigtig udvikling, som vi har gang i omkring kraftcentres kultur, vi taler elite og talentudvikling, så rækker den jo også ned i ungdom og ud i bredde på den måde, at det er muligt at hænge med i slipstrømmen. Vi skal simpelthen sørge for, at vejen den samme måde med hensyn til, hvordan vi kommunikerer og hvordan vi bevæger os fra den ene afdeling til den anden, som rent idrætsmæssigt er synlig. Tak. Og Hans Wengberg? Ja, det jeg skrev var, at i Dansk Sejlunions medlemskreds, altså de danske sejlklubber, ligesom kan se to forskellige trender, to forskellige udviklingstendenser. Men det ene, det er nogle klubber, som er meget eller overordnet fokuseret på, at ville fremme kapsalæs, elite, talentudvikling på et forholdsvis højt plan. Vi kan nævne som en af dem, der er Aarhus klubber, der er selve kraftcentrene. Og så er der andre klubber, som ikke er så interesserede i den del af elitearbejdet, men er mere tur- og bredorienteret. Og sådan vil det jo være i en organisation, hvor der er omkring 275 forskellige medlemsklubber, at man ikke, altså, udviklingen kan gå som EU i flere forskellige tempi. Og det er det, jeg ser som udfordring. Men løsningen er også langt hen ad vejen, tror jeg, at det ikke i meget stor udstrækning ikke er de samme klubber. Og derved kan man godt lave udvikling med de klubber, der vil delisere, og udvikle de klubber, som vil det mere bredt orienteret. Fordi hvis vi ikke får alle klubberne med, og at dem, som gerne vil det ene, får medindflydelse, så får vi nok et problem på sigt. Og det er jeg ikke interesseret i. Jeg vil meget gerne have, at vi stadig kan være én samme organisation og gerne få flere problemer. Så det var det, jeg mente med det, jeg skrev, at vi havde en udfordring. Ikke en løsende opgave, men en udfordring i at høre både på den gruppe af sejlgrupper, som meget gerne vil militære, og en gruppe af sejlgrupper, som endda mere bredt orienteret. Vi skal bruge det med sammen, for ellers så skal vi jo, så kan vi jo være snakket to, og det er jo ikke det. Jeg håber, det besvarer et spørgsmål, som jeg forstod det. Du kom med nogle
kommentarer til det her? Nej, jeg tror, vi kommer ind på det senere. Det var ret mange punkter på en gang. Ja.